Sådan. Oh, så er vi klar. Jeg kan ikke holde det ud. Nej. Dagens kys går til Katy Perry. Den flotte, flotte, søde Katy Perry, som I kan se bag mig her. Og inden jeg ligesom fortæller, hvorfor hun får dagens kys, så skal jeg starte med at spørge dig om noget, Jeppe. Ja, endelig. Hvis du havde en assistent, nu leger vi bare. Nu leger vi bare. Hvis du havde en assistent, ja. Ja, mand eller kvinde, det er underordnet. Åh, get some coffee. Nej, slut din sindssyge assistent. Mand. Og du bare skulle vise ham eller hende, at du holder af det arbejde, hun eller ham gør. Ja. Og du bare skulle give en lille diskret gave, bare for ligesom at sige, jeg påskønner dit arbejde. Hvad vil du så give? Rolex-ur. Et Rolex-ur? Et Rolex-ur. En diskret gave, et Rolex-ur. Ja, okay. Så et gavekort til iTunes. Et gavekort til iTunes. Det er sådan lidt, ikke? Det er rigtigt. Hvad hedder det, hvis der... Men det koster ikke så meget. Nej. Hvis der er nogen til gengæld, der har haft en stor penge på konkurrencen, så er det Katy Perry. Hun har nemlig brugt intet mindre end $500,000 på biler til sine fem assistenter. $500,000. Det er eddermame en god stil. 100.000 til hver. Det er eddermame en rigtig god stil. Det er god stil af to årsager. God stil, fordi at fedt, at man ligesom viser, at man sætter pris på sine medarbejderes arbejde. Ikke fedt. Men også fedt, fordi det er ikke hvilket som helst slags biler, hun har købt. Rolls Royce, baby! Nej, det er det nemt. Det er ikke sådan en bil der, din blærerøv. Det er sådan nogle miljøvenlige biler, fordi hun er træt af, at der er så meget forurenet luft i LA, hvor hun bor. Og derfor så hun købt sådan nogle økobiler, grønne sådan, biler. Er sådan en Prius? Det ved jeg ikke, hvad den hedder. Det er 100% sådan en Toyota Prius der. Det ved jeg, det melder historien ikke noget om, men jeg synes bare, det er mega god stil. Så hun er altså fremme, hun øser folk over med gaver, og det er det, vi to også skal gøre nu, Jeppe. Nå, nu kommer det. Nu kommer det nemlig.